Hej og velkommen til jul med mig. Det er så første søndag advent, hvor jeg så skal skrabe, om jeg har vundet noget. Og jeg synes bare, at vi kommer i gang. Jeg bruger den her ski til at skrabe med, så må vi håbe, at vi vinder noget. En slæde. En slæde. Nej, ikke noget. Så det er også det her gang. Og det er ærgerligt, synes jeg. Jeg synes, skal jeg heller ikke til andre ude. Så håber jeg, I vil abonnere og like og skrive kommentaren. Og så ses vi bare i min næste jul med mig. Hej!